De fleste de kender det her sted som der, hvor man kørte ombord på Mols-linjen. Og når man kigger rundt i dag, så kan det godt være lidt svært at forestille sig, at det her kan blive et af Aarhus' rigtig gode bykvarterer. Jeg hedder Mette Bøje, jeg er stadsarkitekt i Aarhus Kommune, og i dag vil vi fortælle jer lidt om de krav og drømme, som vi har for, at det her område kan udvikle sig til et rigtig godt bykvarter i Aarhus. Pier 3 skal være en by med levende gade- og byrum. Pier 3 skal være en by med forskellige stemninger og identiteter. Pier 3 skal være en by med grønne rum. Det her med at arbejde med karrébyen og gårdrummene som byidé, det er altså noget af det, der er ret vigtigt, og noget af det, som er bærende på Pier 3. Noget af det, vi rigtig godt kan lide ved karrébyen, altså byområder som Frederiksbjerg eller Trøjborg, det er, at man har sådan en meget klar forside og bagside. Man har et gaderum, hvor man har en vis højde på bygningerne. Så har man et godt gårdrum inde bagved. Og det går vi ind og kigger på. Har vi bevæget os fra gaderummet, hvor der var trafikken og sådan forsiden, ind til bagsiden. Og vi kan allerede høre, at lyden den er dæmpet lidt, og der er lidt fuglefløjt, men der er også meget, meget grønt. Og sådan et gårdrum, som vi står i her, er designet på en måde, så der er plads til fællesskabet, der er plads til forskellige zoner, og der er også plads til lidt privathed rundt for opgangene, hvor man kan have et fællesskab omkring det. Pier 3 skal jo bygges i en moderne arkitektur. Det vil sige, det er jo ikke den arkitektur, vi ser her, men der er noget omkring rummet og skalaen, hvor vi arbejder med at sørge for at holde tagfoden sådan 5 etager som max. Og hvis vi sådan tæller lidt, 1, 2, 3, 4, 5, og så kommer tagranden, den ligger, og så starter taget. Og det der med at få fornemmelsen af bygningens top ned i den skala, betyder, at vi får sådan en menneskelig skala på Pier 3. Det vi også gør, det er, at vi sænker etagerne nogle steder ned til 3 etager, så vi har sådan en forskellig, varieret by. Og det er ret vigtigt sådan for at få en inspirerende, rummelig by, men det er også ret vigtigt i forhold til at få trukket solen ned på de rigtige steder. Så på den måde så arbejder vi sådan med bebyggelsen og bygningsvolumen, sådan at den også giver noget tilbage til oplevelsen på gaden. Når man arbejder med et bykvarter, så det at få bylivet til at udfolde sig er noget af det, der betyder rigtig meget. Noget af det, man kan se her i Jægergårdsgade, det er, at man har fået etableret en gade, hvor der både er plads til at have butikker og restauranter, men man bor her også, og der er også erhverv. Så det her mix og de her forskellige gøremål skaber altså sådan en samlet relevans og nogle gode grunde til at være her. Det man gerne vil lære på Pier 3 er sådan en gade som den her, som er en handelsgade, det er for det ene lige at få skalaen en lille smule ned og sådan give bylivet lidt en krammer, hvor der bliver en mulighed for at få en relation på tværs af gaden. Men vi kan altså også godt lære lidt af den måde, som bylivet bliver skabt på, og det betyder for selve det at bygge et nyt bykvarter op. Så det handler både om byliv og identitet, og så det at skabe nogle rum, som er rare at være i. Bernhard Jensens Boulevard, det er sådan et af de store arkitektoniske hovedgreb for Aarhus Ø, som er ekstremt vigtigt. Det er her, vi har en sigtelinje, der går helt ude fra bugten og ind til Domkirken. Men det, der sker på Bernhard Jensens Boulevard, det er, at den også nogle steder bliver noget bred. Og fornemmelse af at få nogle forskellige rummeligheder her på Aarhus Ø, gør, at man har et ønske om at prøve at arbejde med en handelsgade her. Så man får nogle forskellige oplevelser på Bernhard Jensens Boulevard. Så man arbejder med, om man kan gøre Bernhard Jensens Boulevard en lille smule smallere her. Fastholder kigget, så man får en handelsgade, der ligger her. Så har man, når man kommer længere ud, så får man et mere grønt udtryk på Bernhard Jensens Boulevard. Når vi bygger by, så kan vi være opmærksom på, at der er forskellige steder, man kan gå hen, som har sådan forskellige stemninger og atmosfære. Et eksempel på nogle stemninger i Midtbyen, der vil mange genkende Latinerkvarteret, hvor man kan gå af Badestuegade, og så åbner Badestuegade sig i Pustevig Torv, hvor der er caféer omkring. Det giver en særlig stemning.
Et andet eksempel, det er Godsbanen, som jo er en helt anden type Aarhus-kvarter. Men det er mere et sted, hvor der er stemning af, at her er der nogen, der gerne vil noget med stedet. Man kan mærke kulturen og det kreative og kunsten, den får lov til at leve. Og der er sådan den her vibe af, at der er nogen, som bygger og producerer og har lyst til at bygge deres eget sted op, men også at invitere andre ind. Når vi arbejder med stemningerne og atmosfærerne på Pier 3, så har vi selvfølgelig hele Aarhus Ø og hvad der er omkring med i baghovedet. Og noget af det, vi kigger på, særligt på Pier 3, det er, hvad er det eksisterende det kan. Vi har lostårnet her, hvor der går sådan meget fint bassin ind, og det kan vi godt se kunne blive et ret hyggeligt og ret fint sted i fremtiden, hvor man kan sidde og sådan lige med benene ud over kanten. Vi kan også se, at bassin 5 kan samle sig og blive en del af sådan et større grønt, blåt bypark. Og vi kan arbejde med Parkhus 77, som er sådan lidt mere rå, og hvor der er plads til forskellige funktioner. Og hvis vi skubber os endnu længere over, hvor vi har bassin 7, hvor mange allerede kommer og kender de her ting, man kan lave i dag, der kan vi også arbejde med det, vi kalder sådan en foreningskaj. Og så har vi jo hele Bernhard Jensens Boulevard, som i højere grad kunne blive en handelsgade lige omkring Pier 3. Her på Aarhus Ø har man ofte haft meget fokus på kanterne og på adgangen til vandet. Men noget af det, der er særligt for Pier 3, det er, at man gerne vil skabe en kvalitet inde på midten, som handler om at skabe sådan en grøn, urban park inde i midten, som kan noget særligt i forhold til at samles. Vi ved, det har været en drøm for mange, at Pier 3 blev en stor bypark. Men det har været byrådets ønske, at det blev et bykvarter, men et grønt bykvarter. Når vi arbejder med det grønne på Pier 3, så inkluderer vi også Pier 2. Og det gør vi, fordi at vi så kan skabe sådan en samlet blågrøn bypark. Det kan godt være lidt sådan svært at få en fornemmelse af, hvor stor er Pier 2 egentlig. Og det er derfor, vi står her i Skanseparken. Det er sådan cirka størrelsen på Pier 2, når den bliver udlagt til en samlet park. Det vi så også gør, det er, at vi forbinder Pier 2 med Pier 3 henover det bassin, der ligger. Og sådan at vi kan få sådan en samlet blågrøn park, som også inkluderer vandet og fornemmelsen af at være en del af bugten. De andre måder, vi arbejder med et grønt bykvarter på Pier 3, det er ved at skabe gaderum, som har plads til træerne. Det er ved at skabe et byrum i midten, som er et grønt byrum. Man giver plads til et parkrum, som er lidt mindre, men som ligger ud til kajkanten, hvor man kan sidde og kigge ud over bugten, eller man kan tage del i foreningslivet og de aktiviteter, der knytter sig til bassin 7. Og så arbejder vi med de her grønne rum inde i karréerne, altså ligesom de gårdrum, som vi lige har været inde at se på.